Hej og velkommen hertil til den 7. december. Jeg ved godt, at den 6. december først kom i dag, men der har været lidt nogle problemer. Så nu håber jeg, at det virker, eller det burde virke, eller så springer jeg den over nok, jeg ved det ikke. Men vi skal i gang med julekalenderen for Louis Nielsen, og i dag er det stadigvæk selv. Så vi skal finde den 7. december. Der. Jeg har fundet den. Ja, der. Og... jeg skal ikke åbne de andre. Det der er en snemand. En snemand med briller. Nogle lilla briller, hvis man ser ordentligt. Og så skal vi i gang med Kinder. Ja. Og hvad er det her så? En Kinder Bueno, tror jeg det er. Kinder Bueno Mini. Og stjernen er sammen med en veninde og hendes gamle lærer, var det vist. Så jeg er selv i huset. Jeg har også lige hentet en gave, så og som skulle hentes i Liva. Og ved Domhusgade, der var jeg gået på Satelliten på Brankaskolen. Hold op. Så. Så. Det var det. Hej. Så går det turen på tur på Multiflex, som nu hedder Kolding Aktiv. Eller det er Multiflex. Det er under samme bygning. Og jeg er på vej, har taget bussen. Jeg har kommet herned. Jeg mødte Mia. Nej, ikke Mia. Nej, ikke nogen. Ikke alligevel. Men inden jeg gik, så nåede stjernen at komme hjem. Hun skulle være sammen med en veninde. Og nu... Ja. Men nu skal jeg over til... Kolding Aktiv og... Hej. Nogle ting. Jeg har alligevel vredet om i min... Jeg har lige vredet om i min fod. Jeg er helt beskidt. Au, hvor gør det ondt. Au. Jeg trådte ned forkert, tror jeg, og så vred jeg om, og så faldt jeg ned på jorden. Det var ikke sjovt. Så skete der noget. Jeg slog også rigtig voldsomt på min knæ. Og det gør virkelig, virkelig ondt. Min arbejde vil nok sige, at det skal bare cykles væk og løbes væk. Så er den frisk igen. Men det tror jeg ikke lige på, at jeg gør. Det gør også ondt. Jeg vil også sige, at så længe jeg har sådan noget med fodens, og så laver jeg ikke videoer. Det kan godt være, at jeg kommer lidt op med nogle ting og sager, men... Jeg bruger min telefon nu til at lægge videoer op og redigere, så alle de der YouTube-logoer og alt det der, det kommer, kan ikke komme op, så får jeg heller ikke lov til at sætte en lang intro, så det slipper I for, så I må have det godt, og det kan godt være, at jeg lige meddeler en lille smule, hvad der sker hen ad vejen, hvis den 8. december, og jeg ikke har det godt med foden, så kan jeg ikke lave så meget. Så ved I på forhånd. Så I må have det godt, til jeg får det bedre med mine fødder og ben. Hej hej.